Aarhus Rundt. EM-titelkampe bokses i Energi Arena lørdag aften. Her kan de danske boksefans ud over Mads Larsen-kampen glæde sig til Lolenga Mok, som skal i omkamp om det ledige EU-mesterskab i supermellemvægt. Træner Iver de Lima fra Aarhus Amatørbokseklub og Lolenga Mok besøgte byens mest populære lokalradio, Go FM, med morgenstudieværterne Allan Würtz og Sabina Tit. Old City Fireflies, Go FM, lyden af Aarhus. Nu klokken 9:18. Vi varmer jo op til det store boksebrag i Energi Arena på lørdag, hvor Mads Larsen jo skal dyste mod Brian McGee. Yes. Og vi har faktisk omdannet Godmorgen Aarhus Studio nu til en boksering. Det er ikke løgn. Så er vi ligesom i gang, ikke? Så er vi ligesom kridtet banen op. Vi kan nemlig byde godmorgen og velkommen til to bokselegender her fra Aarhus. Iver de Lima og Lolenga Mok. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Lolenga, say good morning igen. Good morning. What a voice you have. Scary. No, it's not that scary. It's because that I'm ready for my fight. We want to talk about that. Iver de Lima, vi kan godt snakke lidt dansk med dig. Lolenga, han er ikke helt hjemme på det danske nu. Nej, det er godt, men jeg kan dansk. Kan du ikke fortælle lidt om, her til at starte på, for dem der sidder derude og overhovedet ikke kender jer. Hvem er Iver de Lima og Lolenga Mok, og hvordan er I endt i Danmark? Fordi I er jo ikke fra Danmark med de navne, vel? Nej. Men vi er så være så meget dansk som muligt. Forløbet mig selv, jeg har været i Danmark nu siden 1959, så det er nogle år, og jeg befinder mig godt tilpas. Har du boet i Aarhus hele tiden, eller? Nej, lige i starten i Randers, mm-hmm. Men så er jeg flyttet til Aarhus, og så er jeg været der siden. Du stammer jo fra Peru, ikke? Nej, jeg stammer oprindeligt fra født i Brasilien og opvokset i Guyana. Okay. Den tidligere britiske Guyana. Men det var fordi jeg tænkte, at efternavn, det er jo svaret til hovedstaden i Peru, Lima. Ja, det er rigtigt, men det er oprindeligt portugisisk navn. Okay. Det er Lima, ikke? Okay. Og det er sådan sådan en portugisisk navn. Jeg har nogen familie bor i Portugal, altså selvfølgelig i Sydamerika, i Brasilien. Startede du også med at, startede du først med at bokse og interessere dig for boksning, da du kom til Danmark? Eller? Nej. Jeg var professionel bokser, inden jeg kom til Danmark. Og bokset snart hele Europa igennem, og Sydamerika og så videre. Ja, og i dag er du mere på... Jeg er træner og har været det nu i snart. Ja, jeg kan snart ikke huske. Men slår du stadigvæk en pro på nave? Det tror jeg nok. Vi skal ikke prøve. Nej, det er okay. Vi tror på dig. Men Sabina, du har gået til bokse, godt nok kun træning. Det er kun træning, ja. Det er jo, at du lige skulle snakke lidt videre, fordi boksning og mig, det er altså to ord, der bare overhovedet ikke hænger sammen. Ja, men jeg har lige set min overarm her. Jamen, I know what you're talking about, ja. Jeg kan godt se det. Måske vi lige skal få Lolenga på banen også. Hej. So, when did you start boxing? Oh, I started boxing a long time. I started boxing at 14 years old. And where was that? I was 14. That was in my country. Which? Okay, you know, it's like 80 something I started boxing because, you know, boxing was very big in my country. We learned boxing in school. Oh, after, yeah, school. In school, after the fight of Muhammad Ali and George Foreman, the Rambo of the Jungle, yeah, so okay. Boxing was very popular in my home country, and then... You're from Congo, right? I'm from Zaire. So, you're from Zaire? Yeah. Alright. Wow! I'm from Zaire. You know the song? In Zaire. I know the song. Yeah. So, when did you decide to become a pro? Yeah, okay, in amateur I was very good, and then in 1991, so I get a good offer in a professional in my home country, so I started professional in 1991. So it was the time I finished my school. Okay, yeah. When did you come to Denmark? I came to Denmark, it was 2003, I came to resident in Denmark, but the first time to come in Denmark was 2000, I came to fight, and then I went by the time I was a resident in Kenya. I came again in 2002, and then I went back in Africa, and then in
2003, so that I get my residence in Denmark, so I come and live there. Vi har et besøg af Ivar De Lima og Lulenga Mock, to bokselegender her fra Aarhus i Godmorgen Aarhus studiet. Og så tror jeg også, vi lige skal omkring... Hans fighternavn. Ja, Lulenga Mock's fighternavn. Ved du, hvad det er? Ja, jeg har researchet lidt. Det er Lumumba Boy. Lumumba. Altså, hør, hvordan han har fået det. Fantastisk. Det ligger godt i munden, ikke? Jo. Lumumba. Lumumba Boy. Ja. Vi snakker videre med den om øjeblik. 10 minutter i 9 med Medina og Ensom. Godmorgen, Aarhus. Okay. Så er vi klar med round 2. Ivar De Lima og Lulenga Mock, to Aarhus bokselegender i studiet her. Vi varmer jo op til på lørdag. Ja. Energiarena, det store boksebrag. Og Ivar De Lima, prøv lige at samle os op igen. Lulenga Mock, han er i topform, sagde du før. Hvad er det gælder på lørdag for ham? Det gælder EU-mesterskab. Og det vil sige, det vil putte ham i en kanon godt position. Med en sejr over Giovanni. Det er hans italiensk modstander. Og, spaghetti hedder det. Men jeg regner med, at det bliver en kanonkamp. Og så... regner jeg med Lulenga med den formkur, han har vist det, at det, I skal i hvert fald komme chili på jeres pladser. Og så, og så holde godt øje med, hvad det foregår, for det jeg kan ikke garantere noget. Bliver det knockout? Jeg tror ikke, de går chili nu. Nej, okay. Wow. Spændende, spændende. Lyder som kamp, der skal ses i hvert fald. Lige for at ganske kort lige omkring storkampen på lørdag, det er jo Mads Larsen og Brian McGee. Hvordan vil du vurdere Mads Larsens vinderchancer? Jeg går ud fra med Mads' motivation, det singer jeg hører lidt fra promoter og så videre, tror jeg, han laver en kanonkamp. Og en ting, der vi skal være sikre på, der kamp bliver det på grund af Ier. Han er, jeg kender ham godt, det er en fighter ude og elegancer. Han kommer ikke for at lægge sig ned. Tør du sige, hvem du tror på, der vinder? Jeg håber, Mads Larsen vinder. Tak for besøget, Ivar De Lima og Lulenga Mock, og held og lykke på lørdag til begge to. Tak, mange tak. Og så bare smadre ham der Giovanni Italiener. Han har nok en fynsager med i ringen, hvis jeg kender de der italiener. Right? En fynsager med i ringen. Og så en hotline hjem til mor. Ja, han smadrer ham. Han slår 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 ham.